Bus gegangen. Velkommen til den næste start, når vi er i gang med start nummer 7. Det er Anders Dahl med Selten. Selten er 13 år gammel, den er efter Sandri med Hohenstein som morfar. Parret her har også været på det olympiske hold i 2016 i Rio. Thank you.
Publikum er så meget med, at de klapper rytterne ud af banen. Det må I gerne fortsætte med. Rigtig dejligt. Tak til medlemmerne.